er levende væsener. Ja, det er jo lige mig. Levende væsener. Mennesker eller dyr. Dog ikke Fyn rundt. Ja, det forstår jeg ikke. Altså, vi er nu ikke ude i noget. Farven, hvad er det? Den er gul. Og det er det. Du må godt tage julen. Bare tag det sidste. Jeg bare brille på, Hans. Hvad tegner du, Brine? Jamen, tegn og gæs. Prøv lige at læse kortet op. Det er så en gul figur, det er den, der tegner, det står ud for. Og det gør jeg. Yes! Tiden er i gang, tiden er i gang. Det gør Tiden er jeg. i gang, kom. Tiden er i gang. Jeg tegner gul. Det bliver Jeg er klar. tiden er allerede startet. Fyn rundt, Fyn rundt. Tiden går! Det er Fyn. Ej, Nå. far. Gangangstejl. Er det ansigt? Ej. 20 kroner. Jeg er glad. Smiley. En glad mand. Nej, du må ikke lave noget, du skal tegne. Kom, jeg kan forholde med ham. Det vil jeg også sige. Det er godt, det er, Katrine. Mennesker eller dyr. Er det en glad mand? Okay. Er det en glad en? Er det en lille en? Smile? Far, det hjælper ikke noget, det der. Sol skinner på. Koven over alting, der skinner mod. Skinner natten. Det var Det er her, men du skal tegne igen. Det er ikke... Det er. Grimassen, ikke? Tryk du på med en anden farve. Altså, prøv lige at sætte Der er andre bevægelser. Det hjælper ikke noget. Bjørn Andersen. Bjørn Andersen. Ej, nu er det lille tegn. Konge. Er det en glad en? Glad mand. Det er en glad en. Glæde. Er det... Hofnar. Hans Bæk. Glæde. Glæde. Far, kom nu. Nej, er det ikke glæde, det er... Hvad vil du tage ham med? Håndlanger. Håndlanger. Hvem filmer det? Ja, tiden er En gået. vinder. En vinder. Glæde. Tak for ham. Vi ved det her, og vi er 100% sikkert. Vi har ikke. Nej, I har også Vi er ikke i tvivl. I har også Vi har givet op. Jeg tror, at Hvor kan det smukke? er det ikke? Hvad er det? Hvad er det? Jeg har et gæt. Nej, nej. Jeg har et gæt. Hans, er det ikke den her? Hvor kan det? Jo. Ja, og så. Hvor kan det er smukkest i måneskin? Nej. Er det Fyn rundt? Nej. Vi er godt der. Ja, Fyn rundt, det kan godt være. Solkom. Vi skal videre. Skal vi ikke høre, hvad det er? Nej, hvad er det? Er det en færge eller hård samfund? Nu får I et lille hint. Nu siger jeg, Prøv lige at tegne den rundt deroppe. nu skal I lægge mærke til de der. Nå, det er noget, det skulle da ellers ikke dem, der skulle have Og så det der. Nå, en Hvis jeg nu hjælper, blæksprutte. hvis jeg hjælper, jeg i hvert fald humør. Svinger, humørsvinger. Men et stråle. Spreder. Ja. Hold kæft. Nu skulle jeg gjort lidt mere Du mærkeligt. skulle da bare Ja, det synes jeg. det er da meget simpelt, mand. Hans. Hans. Hvad var det? Man tegner bare sådan en traktor her, og så en stor gyldevogn bagefter. Ikke? En Ikke traktor, humør. og så noget humør på, sådan der. Du kan bare tegne dig selv. Det var jo spild af papir. Jeg vidste bare, at du er simpelthen så dårlig til at tegne. Det Den er der, god, den her. det har ikke været min tegne. Hallo. Nå, vi har videre.